Hej og velkommen til bloggen i dag. Nu skal vi ned og købe energidrik, for det skal jeg bruge. Jeg har redigeret bloggen, der skal op i dag, og jeg har ikke kunnet nå at redigere noget til Benjamin, men jeg tror heller ikke, jeg har fået noget materiale nu, så det er helt fint. Jeg har bare slappet af nemlig, fordi jeg har været rimelig kvæstet de sidste par dage. Vi skal ud og filme her mere, den der kortfilm her. Jeg er lige om en lille time siden blev jeg hentet, så jeg vil lige ned have noget energidrik, så jeg kan ødelægge min krop og min kondi fuldstændig. Men følg med i dag. Så blev jeg hentet nu. I skal ikke tage mit hår. Altså, jeg får det hele tiden i håret på i øjnene. Og vi kører sgu den gamle bil igen i dag. Grineren. Nu er vi frokost. Vi har lige filmet ned i en, hvad hedder sådan noget, indkørsel, skulle jeg sige. Vi har lige filmet ned i et omklædningsrum. Nu skal vi filme noget ude på en fodboldbane. Det bliver rimelig hæftigt, når man løber og sådan noget, så det bliver spændende. Men lad os lige gå ud og kigge. Nu er vi pakket sammen, og vi skal over til et eller andet hus, hvor de andre har sovet. Jeg har boet ved Louise de her dage her, og så holder vi sådan noget. Altså, vi er ikke færdige nu, men det er fordi sidste dag, der kan vi ikke nå at holde noget. Så nu holder vi noget middag, drikker noget sodavand, og så hygger vi os. Så, nu er vi kommet til Nyborg igen, og klokken den er 11:30. Jeg føler bare, den er meget mere. Måske er det alle de dage uden søvn, men nu er vi oppe og få redigeret noget video. Der var lyst her, så vi ses lige lidt igen. Så er klokken, hvad er den overhovedet, er lidt over 2, jeg er færdig med at redigere den video, jeg skal redigere i dag. Jeg vil hoppe i seng, men inden jeg gør, så skal I lige huske på, at i dag, når den her video kommer op, så er der kommet et nyt show af Cartoon Network op. Det kan I lige tjekke ned i beskrivelsen, ligger jeg lige et link, eller så op i kortet lige her, tror jeg, der er oppe i det kort her. Jeg ved det ikke helt. Eller så derovre herovre. Der popper i hvert fald en lille op. Der er der et link til det show, der kommer i dag. Så gå ind og hop ind og se det her, for jeg har set videoen her. I kan lige få lov til at se et lille klip af det her. Umba, han der er dårtiger, der tænkte de nok, hvad var det, du sagde der, Kasper? Nej, men det var finsk nemlig, det kunne I ikke forstå. Men det er fordi, vi skal i gang med den finske runde. Yes. Det var rigtig sjovt. I den finske runde, der vil hver deltager, de vil høre et navn på finsk. Og det var det. Så får I ikke lov til at se mere, så kan I hoppe ind på linket. Tak fordi I så med på den her vlog her. Vi ses i morgen. Husk at like, abonnere og tryk på en lille klokke, hvis I vil se mere. Det er rimt. Ja, vi ses i morgen. Hej hej.